noget som helst. Og sådan er det bare lidt. Nej. Jo, siger jeg jo. Nej. Jo! Nej. Jo! Mor og far kan ikke være med at diskutere altid. Terkel, vi diskuterer ikke. Vi skændes, ikke også? Nej. Jo, vi gør det. Nej. Jo, vi gør så! Nej. Jo! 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 Nej. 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 Så er jeg hjemme. Nej. Hej far. Nej. Har du haft en god dag? Nej. Er du klar til brylluppet i morgen? Nej. Du når det jo nok. Nej. Er mor hjemme? Nej. Nej. Jeg er herude i køkkenet, Terkel. Spørger jeg dig, Leon Gungardin Mogensen. Vil du have Beate Haberkuk Stenstrøm, som hos dig står, til din ægte hustru? Nej. Din mor har en formidabel røv. Sæt det gas. I kan tage det. Ja, bag, Leon. Jeg giver en luder. Sæt dig ned, Leon. Jeg vil så nødt slå dig ned på din egen bryllupsdag. Nej. Og så synes jeg... Vil du have en pølse til, Leon? Nej. Jo, du vil så gerne. Nej. Sådan bliver det bare. Far. Nej. Mor? Nej. Hej far. Nej. Far, I må hjælpe mig. Nej. Jeg er ude i skoven. Nej. Vores nye lærer er efter mig. Nej. Med en kniv. Nej. Han vil slå mig ihjel. Nej. Far, lad mig lige tale med mor. Nej. Far, det er alvor. Nej. Far, please. Nej. Kom her, Leon. Lad mig tale med knægten. Nej. Nej.